Hej, og velkommen til andet afsnit af Tidsmaskiner. I denne video tager jeg et kig på dette Bulova Lunar Pilot. Det er et amerikansk kvartskronografur med en meget interessant historie. Som navnet siger, så er der tale om et måneur, altså et Moonwatch. Det betyder, at uret tilhører den lille gruppe af ure, som har været båret af astronauter på månen. Mest kendt af disse er selvfølgelig Omegas Speedmaster. Den interessante historie bag dette ur er, at Bulova og Omega lå i kamp om at blive NASA's officielle astronautur. Som bekendt så vandt Omega. Men astronauten David Scotts Omega Speedmaster gik i stykker efter hans anden tur på månen. Så på hans tredje månevandring så bar han sin prototype Bulova-ur, som var hans eget. Og det fungerede så fint. Man kan altså lidt frækt sige, at Bulova-uret duede, da Omega Speedmaster ikke duede. Da der var tale om en prototype, som var en personlig ejendel, så blev uret aldrig offentligkendt. Først i 2015, da David Scotts valgte at sætte uret på auktion, blev det bredt kendt i offentligheden. Her gik uret for 1,6 millioner amerikanske dollars, og kort tid efter satte Bulova altså et ur baseret på prototypen i produktion. Det er det ur, jeg holder her, Bulova Lunar Pilot. Lad os starte med at tage et kig på urets dimensioner. Selve urskiven er 39 mm. Urkassen er 44,8 mm. Horn til horn, også kaldet lock to lock, er 52,8 mm. Tykkelsen, den er 14 mm. Der er altså tale om et lidt større ur. Mit håndled det er 17,5 cm i omkreds, og jeg synes, at det er lige på grænsen. Hvis dit håndled er mindre, så vil jeg anbefale dig at se om du ikke kan prøve uret, inden du eventuelt køber det. I forhold til at tilpasse spændet, så er der desværre ikke nogen mikrojusteringsmuligheder, men der er nogle halve led, som man kan justere med. Uret vejer 156 gram med stållængden, tilpasset mit håndled, så uret det vejer altså lidt til. Dog så er glasset helt fladt, og urkassen den spidser ligesom sådan lidt til, hvilket gør, at uret fremstår relativt tyndt. Jeg købte uret her, da jeg havde gået og kigget på lignende ure, altså ure med et lignende udseende. Her mener jeg en kronograf, den her tynde taxameterskala, en urkasse i stål og med en sort-hvid skive. Eksempler kunne være Econutra Cortina 1956, Bell & Ross V2 Chrono og selvfølgelig Omega Speedmaster Professional. Lige præcis de her, de ligger dog prismæssigt et sted mellem 12 og 60.000 kroner. Men så var det, jeg kom til at tænke på det her Bulova Lunar Pilot, og så kiggede jeg lidt efter det, og så fandt jeg det der på tilbud. Så med en god pris og en god historie, så valgte jeg at købe uret. Normalprisen for versionen med stållænke, den er 4600 kroner, og der findes også en lidt billigere version med en anden type lænke. Urkassen og remmen er i rustfri stål. Finishen er i forskellige mat toner og rigtig pæn. Urskiven er omkranset af en metalring, som er lidt mere poleret end resten af urkassen, og det giver en god kontrast. Glasset er safir, så det er godkendt. Og en sjov lille detalje, som jeg viste tidligere, det er, at glasset altså nærmest ligger oven på urkassen her og stikker ud. Og det giver en sjov lille kontrast også. Og det er også med til at give urkassen den her tilspidsning, som gør, at det ikke bare er sådan en helt klump, du har liggende. Det gør dog også, at takymeters tal de godt kan blive reflekteret her i kanten, og nogle gange så kan det altså godt lige nærmest, at der er en fejl eller en ridse eller en eller anden ting i glasset. Urskiven den er interessant med mange lag. Man kan ligesom se, at den inderste skive her den er forhøjet i forhold til de yderste markeringer herude. Og der er masser af påsatte elementer, som der giver en rigtig god effekt. Det er rigtig godt lavet, synes jeg. Urværket er kvarts, men det er Bulovas unikke kvartsurværk, som har en frekvens på 262 kHz. Det er 8 gange hurtigere end et almindeligt kvartsur. Det gør blandt andet, at ifølge Bulova selv, så taber uret kun 1 sekund om året. Så der er altså tale om et meget præcist ur. En rigtig fed detalje, det er kronografens sekundviser her, som fejrer hen over urskiven, ligesom man ser på et mekanisk ur. Det synes jeg, det er lidt lækkert.
Personligt så er jeg mere til mekaniske ure på grund af historikken og håndværket, men når vi taler om et specielt urværk i et specielt ur som det her, så synes jeg, det er helt i orden. Kronografens knapper, som jeg brugte lige før, de er sådan flade og aflange, hvilket giver et ret glat og aerodynamisk udseende i forhold til den mere klassiske runde, som der plejer at stikke ud. På bagsiden der er urets historie indgraveret med datoer og koordinater for Apollo 15-missionens landingssted på månen. Jeg har allerede nævnt, at lænken den indeholder halve led, men der desværre ikke er nogen mikrojusteringshuller på spændet. Dog så er spændet i bearbejdet rustfri stål, og ikke bare standset ud, ligesom man ser på mange billigere ure. Det synes jeg, det er fedt, og det giver det noget mere holdbarhed. Spændet, når det er lukket, er helt integreret, hvilket giver det næsten sådan helt usynligt, når det sidder på ens hånd. Dog synes jeg måske godt, man kunne have gjort noget ud af at fremvise Bolivar's logo en lille smule mere. Alt i alt så synes jeg, at Bolivar har begået et rigtig flot ur. Og sætter du pris på en god historie og ønsker et ur, som har det her look, men at du ikke føler, at du har lyst til at skal bruge en hel masse penge på ure, der ligner, så synes jeg, at Bolivar Lunar Pilot er et rigtig godt bud. Du får det her look, det her Moonwatch look, fra et ur, som rent faktisk har været på månen. Der er ikke bare tale om et homage. Men uanset hvad, så får du et solidt ur fra et historisk mærke med en god historie til en overkommelig pris. Og det er lige præcis de ting, jeg personligt leder efter i et ur, så jeg er rigtig godt tilfreds med mit køb. Så tak fordi du så med, og have det godt indtil næste gang.